salgsrådgivning.dk. Jeg kunne ikke have startet salgsrådgivning uden et netværk. Jeg kunne heller ikke have vækstet på samme måde, som hvis jeg ikke har haft det her netværk. Netværk er stærkt, og det er unikt. Men hvor er dit netværk? Netværk er alle steder. Det er dine relationer til dine gamle klassekammerater. Det er fra børnenes børnehave, det er i sportsforeninger eller andre relationer. Det kunne også være dine kollegaer, som du kunne bruge at spare med. Det med at ture og åbne op for posen og fortælle, at jeg har en idé, som jeg faktisk gerne vil have noget hjælp til. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der gerne vil give dig noget hjælp. Og det her, at netværket kommer ind. Skab grobunden for at vækste ved at bruge dit netværk.